Lars, hvad er det, du har gang i? Jeg er ved at lægge hvilemålingerne ind for dagen, så vi kan prøve at vurdere lidt på, hvordan det ser ud til at have det. Og de her hvilemålinger, hvordan foregår de? Dem laver svømmerne i princippet selv. Det foregår på værelset. De laver selv nogle registreringer af puls og saturation. Og så har vi en søvnmonitor her, som vi bruger til at finde ud af, hvor mange timer de sover. Så en stor del af det laver det selv, kan man sige, og så er opgaven egentlig at få det samlet sammen, så få lavet nogle graf og nogle oversigter, som giver et hurtigt overblik over situationen, kan man sige. Og det er så til landstræneren at bruge, når så han ved, hvor hårdt han tør presset være enkelt? Ja, det indgår jo i vurderingen, kan man sige, og det er klart, at jeg tror, alle trænere, som er så tæt på deres aktive som svømmetræner, de har jo en subjektiv mening om, hvordan de ser ud, og den passer 9 ud af 10 tilfælde med det, vi kan måle. Så det er sådan set lidt et spørgsmål om at få nogle data, nogle objektive data på noget af det, som man sikkert godt ved noget om i forvejen, kan man sige. Kan du vise mig sådan en graf, hvordan den ser ud? Det er så Mie Ø. Nielsen. Ja. Ja. Øverst her har vi hendes vægt. Og der kan man sige, i den ideelle verden ligger den nogenlunde stabil. Man kan se, at den blå linje her er helt stabil med nogle udsving, men helst ikke alt for store udsving. Ja. Det næste er hvilepulsen, hvor vi som regel, det har vi ikke lige på Mie, men vi som regel har et udgangspunkt, i og med, at der er blevet målt havniveau hjemme i Bellahøj. Og så prøver vi at kigge på, hvordan træningscyklerne påvirker hvilepulsen. Og hvilepulsen er jo utrolig følsom over for stress, alle slags stress, både højde, se den er højere her i Letville, ja. Men jo selvfølgelig også træning. Og i og med, at vi ser en faldende tendens her, så kunne det godt være et tegn på, at hun er god til at adaptere både til... Mie har det godt, hun er i form. Det ser ud til at være tilfældet, ja. Ja. Så er der saturationen her, blodets mætningsgrad, og det er klart i højden, der er den lavere, fordi der er mindre ilt. Den på 97 er målt i Las Vegas, som jo er betydeligt lavere end det, som vi er i her i Flagstaff. Der er en enkelt, der adskiller sig lidt. Ham kan vi jo lige prøve at finde frem her. Det er en, du kender rigtig godt, ja. Vores højdespringer på saturationsområdet. Parret. Vi kan se de samme mønstre her. For ham er der lidt stigende tendens på vægten, hvilket egentlig er godt, fordi han ligger lige på grænsen omkring de 28 stykker med 5%, så han skal helst ikke gå for langt ned. Han har været lidt for tynd. Han har været en lille smule for tynd, ja. Men han er heldigvis god til at... Har han ikke fået nok spæk hjemmefra? Nej, åbenbart ikke, men han er god til at svare igen og plejer som regel at komme hurtigt op igen. Ja. Hans hvilepuls er meget lav, som man typisk ser for folk, som er meget veltrænet og aerobt. Og så er der det her lidt særligt med ham, at hans saturation ligger meget, meget højt. 798, hvilket andre skal opholde sig ved havniveau for at få. Så det er vi lidt interesseret i at forfølge. Hans træner, som står og holder kameraet, har haft det samme niveau, som man kunne måske forvente, at der var tale om et eller andet færøsk fænomen her, men det må vi have undersøgt. Hvad kunne du tænke dig at gøre ved det? Altså, det er, som du siger, lidt, eller måske meget interessant. Bestemt. Altså, indtil videre har vi fundet en undersøgelse. Jeg tror faktisk, Paul kendte lægen, som har lavet den, som er lavet på børn, som indikerer, at der er et forhøjet niveau af hemoglobin sammenlignet med børn fra andre lande. Så det er klart, at vi kunne godt begynde at interessere os lidt for, om det er noget, som er genetisk eller miljøbestemt, altså eksempelvis via en speciel kost. Så der er helt klart noget interessant noget at følge op på her, synes jeg. Jeg står selvfølgelig her og krydser fingre for, at det er en kombination af fisk og specielt grint, altså bal. Ja. Fordi så bliver vi ved med det. Så bliver vi ved med det, ja. Der er ingen grund til at lave om på det, jo. Mange tak, Lars. Velkommen.